Hvad så allesammen, og velkommen til Fortnite Chapter 5, Sæson 1. Og jeg får sådan en bil. En Octane. Prøv at se der. Supporter creator, none. De var ved at skabe mig, du. Sag LP. Vi chiller. 1. Battle Pass. Unlocked. Forladet et Hope Skin. Giv mig det. Der er også en ekstra stein til det. Så er der Tiermanden. Med sine macheter ude i junglen. Han har også en ekstra style, han har afdeligt med en glider. Vengeance Jonesy. Ja, der er mange filler items også. Men han er simpelthen også en anden style, som er... Den er rimelig cool. En guard. Simpelthen den her. Okay, der skal sables. Så har vi ham med fætteren. Fed nok amulet. Det virker dog ikke rigtig til, at der er nogle af de andre ting her. Som jeg skipper lidt hurtigt henover, der er virkelig spændende. Emote. Det er ikke virkelig spændende, men det passer selvfølgelig til skinnet. Og så er han der, du er en. Den store, den buff. Peter Griffin. Og... Og det, hvis man ikke har lyst til at se, hvor man gerne vil lande, så kan man tage den på. Og backpack. Lamahuden. Næste levende billede er hende her. Som har en gun og en stil uden lige nu. Der er sikkert en ret cool skin på. Og så er der ellers bare biler. Okay, så en indbygget mode, hvordan man kan skifte style. Det bliver cool. Den her gang må jeg også heller lige kigge på bonus rewardsene her. Så vi har en anden style til ham her, som... du kunne bilde mig ind, det var samme style. Okay, det er til gengæld ikke samme style. Det er altså en mand, der gerne vil frem i verden. Okay, vent! Han fortsætter! Det glæder mig lidt til at spille med det her. Jeg håber, I kan snakke for fed, til man rent faktisk kan se, hvor man sigter hen. Aha. Endnu en stein til den her. Oh my god, det er spændende. Må ikke bare det dem alle sammen i guld, som du plejer at være. Nej, men der er mange. Oh my god. 52 dage til gengæld. Man kan også få noget ud af at gå på missioner. Kan man få hende her. Og man kan få... ham her. Så måske kan man også få ham her. Og lad os komme ind og spille spillet. Fuck, man løber mærkeligt. Guld er også tilbage. Jamen altså... Jamen, det er ligesom om, jamen, jeg ved ikke, hvorfor det hele, altså, ja, det var lige så godt med OG. Det var bare så simpelt, det var det, der var rart. Ja. Og så man kan se alt med mappet, altså, det ser da pænt ud med de træer her, men der er for meget for min hjerne. Ja, det er der. Og min FPS. Også det. Hvorfor er der en red dot scope på min shotgun? Altså, altså, er du bedre kan se dem? Er det en shotgun der? Det er en shotgun. Okay. Oh my god, vi skal bryde ind her, kønne. Okay. Man kan bare gemme sig. Wait. Hvor er du henne? Jeg er nede i afløbet. Jeg er væk. Ah. Jeg er et andet sted. Jeg er teleporteret. Jeg blev snappet i ryggen. Jeg er 1 HP. Har du den? Nope. Ja. Jamen, så er jeg nok bare ud her. What the fuck? Er der en Mythic Peter Griffin hammer pump shotgun? Hvad fanden? Det er jo en start, kan man sige. Hvad er egentlig de der ikoner? Jeg tror, det er på osserne. Det synes jeg også spillet manglede lidt. Nogle NPC'er vi kunne kæmpe mod, det er virkelig fedt. Ja, yeah, true. Det er bare det, jeg har savnet. Hvis der var valget lige PC, om man kunne spille den nye sæson, eller man kunne spille den gamle. Ja. Og så tror jeg, det står klart. Hvorfor lå henne af. Ja, det tror jeg også. Okay, men skal det ikke være for negativt? Det er andet spil, kønne. Men... gamle spil, det var bare så godt. Ja, det var faktisk rigtig godt. Har du droner også, altså... Hvor er det? Derovre. De tilføjer sgu alt. Er droner der, siger du? Det går ud fra den gul. Nå, det er sådan, du ikke slet ikke mærke til. Man skal grind. Okay. Gal laser. Okay, jeg kan ikke bygge en stær her. Okay, det er super. Det er jeg glad for. Okay, man tager forhold til de der grind ting, det skal du vide. Okay. Det er ikke en zipline. Reaper sniper rifle. 3 skud i. Okay, den lyder voldsom til gengæld. Ej, det skal en sniper så også gerne gøre. Åh, men her der er noget for pengene. Det er ikke bare den der piu, som vi lige har spillet lyddæmper. Noget i kroppen. Enok. Nice. Død. Kan man så ikke gøre sådan her? Jo, okay. Oh. For der kommer sådan en lille ting, man kan gribe fat i. Klatretøsen her. Ja. Og det er meget nice, hvis man ikke har nogen mats. Ja. Og også meget forvirrende, for at finde ud af, hvor folk er henne af i bedsvært. Det er meget. Jeg tror ikke, de er mere fuel. Hvad? Jeg ramte en! Crack derude! Nice. Hvorfor skal det? Hvad er pointen med det, de har gang i? Ja, det er godt for mig.
Ej, hvor er der mange zoner. Altså, jeg aner ikke, hvad der foregår på min map her. Det er faktisk rigtigt. Hvad fanden foregår der? Cracked 150. Nok. Oh, wait, der kommer en der også. Oh my god, den skyder langsomt, den der. Han havde en Mythic Oscars frenzy out. Det er jeg glad for på hans vegne, han render rundt. Ja, vi skal på GTA-mission eller sådan noget, ja. Ja. Der er heist. Okay. Men der kommer to. Hvad sker der, hvis vi bliver kørt ned af det? Mythbusters. Stop. Oh, okay. Nej. Yep, det er... Vi skal på det. Er det en kiste her? Kæmpe loot. Nej. Hvad er det her? Nej, det er måske ikke en kiste. Okay, kæmpe skam. Kan man bygge her? Ja, okay, men hvis man gerne vil af med Matt, så... Vi bliver nødt til at have en strategi her, ikke? Fordi ja. Bimsen kommer på et tidspunkt. Åh, oh, nej. Ja, ja. Og vi skal lade som om, at det er den bedste sæson nogensinde. Det bliver svært. Jo, det bliver vi nødt til. Vi skal lige øve vores skuespil her. Fordi han kommer til at tilte så hårdt. Hvorfor spille så højt? Jeg skal gå ned på 20, min øve bliver blastet. Eller også er det, fordi du bliver gammel, Bimsen. Der er ikke nogen vej udenom, men alle ved, at man hører bedre med alderen. Ja. Det er godt, tak, Kølle. True. Jeg siger overhovedet ikke sådan, hvad anden gang, når du spørger mig om alderen. Nej, det er en rigtig god vane, du har. Også selvom du har hørt det. Hvordan fuck er det, jeg løber? Ej, det er noget, du bilder dig ind, Pimse. Du er måske bare blevet gammel, egentlig. Du tror, man skal også hedde Pleasant Park i stedet for Pleasant... Pizza. Piazza. Ja, pizza. Ja, men min eneste våben! Zoomer jeg ind, som om det er 8x i PUBG, altså. Jeg bliver også skudt på nogle andre. Boogie-bombede mig! Ja, der er nogle andre, der står skudt her. Jeg bliver også boogie-bombede mig. Hvad er det, vi leder efter? Den der ting på mappet. Der er en wall der. Nå, er det en wall? Okay. Open up! Ah! Use! Wait, what? Okay. What the fuck? Det er, oh, man skal gå ind med våben. Nå, det koster så guld. Ah, makes sense. Så sidder jeg oppe på bakken deroppe, man sniper. Sidder også en inden i boksen her og healer. Oh my god, den læser den her. Oh, jeg blev lige skudt på ryggen. Her. Det var godt. Hvor vi skyder herfra. Ja, jeg skal ikke. Okay, han fucking laser. 116. Er den nok? Anden havn. Ah, kan rest. Okay. Jeg kan ikke komme ind til jer, for jeg dør. Oh, jeg var sniped. Jeg ved ikke hvorfra. Hvor står jeg nu? Han der skyder os. Han læser ham, jeg tænker igen. Han har ham, det er ham, der er min, ja. Ja. Han nåede lige at ramme Vimsen. Okay, wait, han nokkede! Saki nokkede ham, og så nokkede han Bimse. Hvor er han henne? Jeg vil altså bare heal. Vi racer. Rest straight hit, man. Der sidder en på bygningen lige her. Ja, men ham skal vi ikke skyde på. Altså, jeg ved ikke, hvor ham er blevet af. Jeg håber, han er healing. Han nokkede Bimse, efter Saki havde nokket ham. Han rød på den anden. Han har medaljongen kun. Den giver kun skjold, ja. Så I er nok døde. Okay, han... Back to hopper. Han hopper bare ind, hvor meget er med. Her inde i en boks her. Han er 1 HP. Nice. Oh my god! Han er over slut. 1 HP på ham, den anden også. På dig? Ja, et eller andet sted her. Hvad er min? Reaper, så må du lige have noget med at pushe mig. Tror jeg noget. Er det mere end... Var ham, eller...? Han er nokt. Der løber ind, jeg kan høre ham. Gør han det? Jeg er ikke så fryd, hvis det er sædlig mor. Come on. Så er der under en dog. Oh my god, den er svært sikkert rundt, men når man skubber på den her, det er sikkert den. Det er sgu ikke gøre, det skulle bare... Ej, shotgun og SMG, der skal man ikke bruge skub. Hvad så er den anden, han? Så er den ude. Oppe. Nå. Ja. Ind i boksen her. Boom. Rater. 128. Han døde for dig. Jeg tror, der var en boks ved siden af. Okay, den er... Få en rating på den. Den er lidt militær. Er en, der lå op ad trappen? Ja. Prøv at klinge ham. Ja, han... Oh my god, den gør en ass, den klinger der. Peter er nede. Han er død, han er død. Nej, det er bare fordi han... Giver os det en shotgun, eller? Nej, ja, det har taget den. Fucking kønne. Vil du lige have skjold, sagde jeg? Ja. Kommer nogen ind. Ja, de er skjold. Jamen, de bliver nokket. Nej, dem. Okay, de er... Jamen, de er bare gode, dem der. Det kan de altså ikke noget imod. Kom så her.
sådan lige der. Er det ikke for sjovt? Det er faktisk okay. Nej, man kan ikke bruge det på shotgunen. Nåååå. Ej. Okay, så Mythic, de er som de er. Skynd, vi begynder lige at høre tilbage igen. Det er vist sådan. 116 om bagved blot fodboldskin, tror jeg. 116 hvid hat. 47. Rigtig han. Nej. Nice. 100. Rigt. Nå, ej, der er to mere. Der er en mere. Jeg sagde, at der var to mere. Det er vi. Jeg skal reload. Nice. Ja. Jeg vil raise. Der var sgu lige to mere. Der ligger en medium mere. Så er der en mere. Joing. Så skal han. Nej, så... Hallo, vennerne. Ja, men... Det skulle du aldrig have sagt. En ramte en del. En, der snappede. Spraggede den ene. Snappede bilen. Den ene kom jeg ikke med. Bilen, en er ude. Han er ude af bilen. Begge ude af bilen. Snappede den ene. En er på mig. En ramte 100 her. Snipe der. Sidst der begynder. Lad mig snipe. Correct. Oh my god, han der er zonen. Yep. Okay, jeg kigger til månen der. Uha. Ej, der er så knald på våbenne. De gør fandme meget damage. Kæmpe laser. Okay. Det er tid. Wait, jo. Det er Jeg synes, man kan gemme sig. Ja, det er også. Er det set dig? Det så vi. Det havde de. Okay. Ej, de står og venter inden for den. Ja, prøv, jeg skal stadig lige ud den her side. Prøv lige spørg mig ikke. Okay, jeg er lige lidt bagved. Han kom ud herfra, var det bare herovre? Han kommer lige sådan ind, han aner ikke, at jeg eksisterer. Jeg tror forbi mig. Ej, de sender mig op nu. Det er lidt akavet det her. De ser mig ikke. Det er den. De er forbi, de mod dig nu. Jeg har ramt en, så først gør. Oh! Det gider ikke snakke om det her, Bimse. Ramt en. Godt en med, at det ikke i hvert fald. Der er en ovenover, så der er. Ej, det laver de ikke på mig, den der. Ja, der er nogen her. Jeg ved ikke, om jeg har set mig. Jeg lader mig gå forbi mig, der er to mand. Okay. Jeg står fedt og ramte den. Vi skal bare ind. 99 ud. Ja, der er også to her. Åh, det virkede næsten godt. Nej, det er 31 hvid. Han er... Løb på mig. Kom mand. Hvorfor er det, der kommer et third party ind? Sådan efter, jeg ser til den. En nice. Oh my god. Jeg tror lige snipe skud ham den ind. Det var måske lige langt nok. Ej, nej. Kønne. Det gider jeg ikke snakke om det. Jeg snakker ikke om det. Og jeg gider ikke. Sagge. Kønne. Og det skal ofte sag her. Jamen det er det virkelig alle sammen. Ej, det må være en bug det her. Jeg er slet ikke lavet færdig. Det er super duper, når lige NFC, der lige... Viser mig det her. Jamen altså, fedt boss. Don't get hit. Lad være, jeg tilter. Jeg kommer til at tilte. Klammer det, jeg kunne. Jamen så er det ikke godt våben, de får. Og du har klik... Ja. Ja. Ikke først, hvad? Lige som at komme tilbage her. Ja. Yeah. Det er de fede, dem der. Oh. Det har været sammen i en væg først, tror jeg. Yep, det... Er det langt? To med det langt. Der er du solen. Ja, det er jo en uheldig situation, det her. Jeg kom til at... Det er han ikke tilfreds med, det her. Jeg tror sgu ikke, du får en forklædning i den her gang. Jo, men mindre kan du, når han er død. Jo, han er væk. Surreals. Ja, okay. Okay, jeg tager et hint. Ja.